Jeg filmede den her YouTube-video, men den blev ved med, fordi jeg ikke er vant til det her kamera, så sådan, den går ind og ud med sådan at være blurry. Men jeg gider simpelthen ikke at filme det en gang til, så nu sætter jeg måske bare nogle undertekster på, eller nogle overtekster og nogle tekster over. Okay, jeg har ikke brugt det her kamera, jeg filmer på i så lang tid, så jeg håber, at jeg ikke sidder og snakker nu i 30 minutter, og den så ikke har filmet. Men hej med jer, jeg hedder Mathilde, og jeg bor her i Los Angeles. Jeg er fra Aarhus, men siden 2018 så har jeg så boet her. Og jeg besluttede mig for, på baggrund af alle de DM's og e-mails og sådan noget, jeg får, med meget gode spørgsmål omkring det her med at flytte til udlandet, eller at forfølge sin dansedrøm, og tro på sig selv, og hvordan kommer jeg videre, og alle de her spørgsmål, som jeg 100% også havde, da jeg var en lille smule yngre, og mange spørgsmål, som jeg stadig prøver at finde svaret på. Men jeg besluttede mig for at lave nogle små videoer, som jeg håber kan hjælpe nogen. I den her video, så vil jeg lige starte med at præsentere mig selv. Hvem er du, og hvor skal jeg lytte til dig? Jeg hedder Mathilde, jeg var født i Schweiz, fordi min far han var professionel håndboldspiller, så vi var ligesom der, hvor han havde kontrakter. Vi boede i Schweiz, så flyttede vi til Tyskland, og så flyttede vi til Aarhus, da jeg var omkring 9 år gammel, tror jeg. Så jeg lærte fra sådan en meget tidlig alder, at har man en drøm, og jeg så jo ved mine forældre, de havde 4 børn og rejste rundt i hele Europa. Så det kan godt lade sig gøre, hvis man har en drøm, der er stor nok, og ligesom flytte et andet sted hen for den. Og på en eller anden måde så endte jeg så her i Los Angeles, men det startede lidt længere tilbage. Jeg startede til ballet, da jeg var meget lille. Jeg ville meget gerne være den der prinsesse, Det var ligesom det kom af. Så flyttede jeg til Aarhus, og alle mine klassekammerater gik til showdance, de gik til hiphop, og de gik til håndbold og alle de her ting. Og jeg gemte faktisk i så mange år, at jeg gik til ballet. Jeg elskede det så meget, men jeg synes simpelthen, det var så pinligt, fordi at jeg ikke ville være set som hende der den lille prinsesse. Jeg ville gerne være lidt sejere på det tidspunkt. Men nu, når jeg ser tilbage på det, balletdanser, og ballet er det fucking hårdeste sport, man overhovedet kommer i nærheden af. Så det er så badass, så jeg ville ønske, at jeg ikke havde gemt det. Men sådan gik det. Jeg startede til showdance, fordi alle mine klassekammerater i Aarhus, de gik til det. Senere hen, så blev det så til konkurrence showdance, og så blev det til konkurrence hiphop. Jeg startede, da jeg var omkring 15 år. Så ofte, når jeg hører folk sige, at jeg har jo ikke danset siden jeg var 7 år gammel, eller jeg har heller ikke danset hiphop før jeg blev 15, tror jeg, men det er stadig det, som jeg ligesom har gjort en karriere ud af. Så for mig, så synes jeg, det er virkelig vigtigt at huske på, at det handler seriøst og ikke om, hvilket niveau man er på lige nu. Det er det, vi ofte gør. Vi tænker, okay, det her det er så mange penge, jeg har lige nu. Og det her det niveau, jeg er på, det vil sige, at jeg tror, jeg kan nå herover til. Men du har ingen anelse om på nuværende tidspunkt, hvor langt du kan nå, hvis du virkelig fokuserer 100% på det. Jeg var på ingen måde den dygtigste på nogen af mine hold. Der var en konkurrence, hvor jeg ikke blev udvalgt til overhovedet at komme med. Som så, det er en historie, som min gamle dansetræner godt kan lide at fortælle hans elever. Det var, at vi havde et konkurrence hiphop hold, hvor vi var 8. Der var 8, der kunne komme med til turneringen hver gang, men der var 12 dansere på holdet eller sådan noget. Så hver eneste gang inden en turnering, så skulle man så auditione til den her weekend. Og en af gangene, der kom jeg ikke med, og jeg blev så rasende. Hjem og græd for det første, så jeg var ikke kun rasende, jeg var også ked af det. Men jeg gik hjem, og så var jeg simpelthen så rasende, og jeg kom igen til hver eneste træning, og var bare så rasende. Nu skal jeg bare vise dem, at de aldrig nogensinde ikke skal vælge mig igen. Og det gjorde bare, at min udvikling gik sådan her. Jeg ville ønske, at jeg kunne have gjort det uden at være rasende, men du ved, jeg var lidt yngre og håndterede det på en lidt anden måde, end jeg måske ville gøre nu. Men ja, jeg var på ingen måde den dygtigste på de hold, jeg gik på, men ville det simpelthen bare så gerne. Og så efter gymnasiet, jeg elskede at gå i skole lige på STX, tog det sproglige linje, hvis det hedder det. Elskede at gå i skole, var rigtig stræber, 12-tallets pige, som du ved, sidder på forreste række og lytter ikke til elevtid. Hvis der står, okay, du har 5 timer til at lave den aflevering, så vil jeg bruge 20 på dem, fordi at hvis ikke det var perfekt, så ville jeg ikke aflevere det. Meget klassisk. Det kom også til et punkt, hvor jeg dansede så meget i min fritid, og så kom hjem der kl. 11 om aftenen efter træning, og så sad og lavede afleveringer, mens jeg sad og græd. Altså det var ikke så godt. Det blev rigtig hårdt til sidst. Det nåede til et punkt med mine forældre, især min far, var sådan her: i dag, der holder du fri. Nu tager du en slapper. Men jeg tror, med alt hvad man laver, så bidrager det jo til ens karakter. Jeg tror virkelig på det der med, at how you show up for some things is how you show up for everything, eller hvad fanden det hedder. Med min familie, da vi voksede op, har vi jo så boet rigtig mange forskellige steder og set store dele af verden. Jeg var mega heldig, at mine forældre de havde midlerne til at kunne vise os verden. Vi har været i USA et par gange inden, og jeg var så fascineret med LA
Hollywood Boulevard, som ligger her lige hernede. Det er så sjovt, at vi har gået på den, men jeg har været 8 år gammel og 12 år gammel, men så nu er flyttet hertil. Det er sådan noget, der altid gør mit lille hjerte glad. I 2012 der kvalificerede vi os så til verdensmesterskaberne i Hip-Hop International herovre i i Las Vegas. Og tog vi derover, og vi troede, vi var fucking gode og sådan noget. Vi kommer ind, og jeg tror vi kom anden sidst eller sådan noget. Jeg kan ikke engang huske, hvilken plads vi kom på, men meget ikke vindende hold i hvert fald. Men det var så fuldstændig ligegyldigt. Jeg kunne huske, der var så mange workshops, man kunne tage, mens man var der, hvor jeg kunne ikke, jeg kunne ikke huske 5 trin. Men jeg var så glad for at være der i rummet, det var bare så sejt, og jeg vidste ikke, hvem nogen af underviserne er. Det gør jeg så godt nu, hvor jeg kigger tilbage. Det er de der Paris Goebel, Le Twins, folk, som bare inspirerede en så meget lige siden. Men jeg kan huske, at det var det i 2012, hvor jeg var sådan her, okay, next, jeg skal være herover, eller jeg skal finde ud af, hvordan jeg kan danse med alle de her dygtigste i hele verden og træne med dem og sådan noget. Det var simpelthen så inspirerende. Så efter gymnasiet, så flyttede jeg til København med en veninde og startede på en dansuddannelse. Og anede ikke noget om dansuddannelse. Der var bare en, hvor der stod, at man ville have nogle måneder i Los Angeles. Og jeg tænkte bare, wow, det skal vi da bare helt sikkert. Hollywood og alt det der. Betalte 70.000 kroner, arbejdede hele sommeren for at skrabe penge sammen til den her uddannelse. Gik på uddannelsen, var så skuffet, for vi gik jo kun i 2 uger. Og blev nødt til at stoppe og fik ikke nogen penge igen, fordi det bare var så forfærdeligt. Altså sådan den måde, der blev talt til eleverne på, der var en, der fik at vide, hvis du synes, at sådan derude, så kan du aldrig blive danser. Det var bare ikke det fedeste miljø, men altså, det kunne jeg ikke have vidst, før vi var der. De ting, der stod på hjemmesiden, blev ikke lovet. Der var rigtig mange af sådan der ting. Det kan være, det er anderledes nu, det ved jeg ikke. Jeg husker, jeg ringede til min far grædende, fordi nu havde jeg betalt så mange penge for at gå på den her dansuddannelse, og det var jo ikke det, man havde troet. Nu havde jeg nogle flere penge til at skulle gøre noget andet og sådan noget. Og han sagde, Mathilde, det er det samme som at bruge 70.000 kroner på en hammer, der slår dig oven i hovedet. Altså vil du helst miste pengene og stoppe med at få den der hammer til at slå dig oven i hovedet, eller vil du helst bare blive der? Så vi endte med at stoppe, både mig og min veninde. Og måden jeg også lidt kunne se på, at det ikke bare var os, der synes det ikke var særlig godt, var, at der var 7 fra uddannelsen, der havde skrevet, nej, havde I fået jeres penge igen, fordi hvis det var, så ville de også gerne stoppe. Men det gjorde vi ikke, så mange de fortsatte så nogle år efter, så har jeg så mødt nogle af dem, som fuldstændig stoppede med at danse bagefter, og sagde, at det bare var så hårdt for deres selvtid, og de vidste, at de ville ønske, at de havde stoppet på det tidspunkt. Men anyway, stoppede der. Fandt en anden dansuddannelse, fik lov til at betale i rater. Den var sådan deltid, så det var smart på den måde, jeg havde flere penge tilbage, så jeg startede med at arbejde i en børnehave et eller andet sted på Amager halvdelen af tiden, og gik så på den her dansuddannelse den anden halvdel af tiden. Og med dansuddannelser generelt, jeg kan lave en hel video om hver af de her emner, som jeg overhovedet snakker om nu. Men dansuddannelser er jo ikke sådan, at det er ligesom en anden uddannelse, hvor hvis du gerne vil være læge, så går du på lægestudiet, så får du et diplom eller et karakter, et eller andet, du kan give til så at komme videre i systemet. Dansuddannelser er virkelig god træning, men det papir, du får, kan du ikke rigtig bruge til noget. Altså sådan, jeg har aldrig nogensinde sagt til nogen siden. Det har aldrig noget, der er et adgangskrav, der er noget, der har hjulpet mig. Det hjalp mig helt vildt meget på den måde, at vi trænede hele tiden, og jeg så endelig prøvede at mærke, hvordan det er, hvis jeg nu skulle danse på fuld tid. Og for nogen, der gik der et år, så tænkte de, ja okay, det er ikke for mig. Og for nogen, meget få af os, tror jeg, der var det sådan, okay, mega nice. Så spurgte jeg så nogle af de undervisere, der var på dansuddannelsen, okay, det her med LA, og jeg havde set helt mange YouTube-videoer, og folk var så dygtige, og er det noget, ved du noget om det her med at komme til Los Angeles? Og der blev der så sagt sådan, ja, men altså, du er ikke dygtig nok til at kunne klare det derovre endnu. Og når jeg fortæller folk den her historie, så siger de tit sådan, ej, hvordan, og de har prøvet at ødelægge dine drømme, og the haters og sådan noget, men det er slet ikke sådan, jeg har det. Fordi de havde ret. De havde ret i, at jeg var ikke dygtig nok til at kunne booke alle de der dansejobs, men det var lidt ligegyldigt for mig, for det var ikke det så meget det handlede om. Ej, det er højt derude. Der blev sagt, jeg synes, du skal tage den her dansuddannelse her i København igen. Og så sagde jeg, det synes jeg er et godt forslag, men så i mit hoved sagde jeg, jeg skal til Los Angeles, fordi jeg ved, det er det, der er rigtigt for mig. Og det handler ikke om, og det synes jeg tit, det er det, der er med ens drømme, det handler ikke om sådan, jeg kan kun gøre det, hvis jeg ved, at jeg kommer til at klare mig. For det første, du kan aldrig nogensinde kalkulere, om du kommer til at klare dig. Og for det andet, endnu vigtigere, det er ikke det, det handler om. Altså sådan, jeg synes slet ikke, det er det, det handler om, fordi dans i sig selv er jo ligegyldigt. Det er bare noget, jeg godt kan lide at lave, men det der med at kunne vågne op hver dag og gå efter det, man rent faktisk inderst inde godt kunne tænke sig, det er det, det handler om for mig. Lad mig lige prøve at lukke den her dør, så det hjælper. Måske det hjælper en lille smule. Efter dansuddannelsen flyttede jeg så tilbage til Aarhus i et års tid, og var frem og tilbage mellem LA, besøgte og så var hjemme og havde mine 16 hold eller sådan noget. Helt vildt mange hold.
Og besluttede mig så for, okay, det her LA, det vil jeg så gerne. Og det ville min veninde også gerne. Så jeg var ret heldig, at vi ligesom havde hinanden på den måde. Det er ret vigtigt nogle gange. Især fordi hele min familie er en håndboldfamilie, så de støtter mig så meget. Men de forstår jo ikke dans. Altså det skal de jo heller ikke. Men det er rart at have nogen, som ligesom er i samme båd som en selv. Det betyder så meget. Vi kendte ikke nogen i Los Angeles. Nu er vi måske to-tre håndfulde dansere fra Danmark, der bor herovre. Måske 2, det ved jeg ikke. Men vi er i hvert fald mange flere nu. Det er mere normalt. Og nu kan jeg også se, sådan, hvordan vi kan hjælpe andre med at komme herover. Men på det tidspunkt kendte vi 0. Jeg tror, der har været en, som vi sådan havde hørt om, men ikke rigtig nogen, som vi kendte. Så vi fandt ret hurtigt ud af, at for at kunne få et dansevisum, så skal du kunne vise rigtig mange papirer. Jeg tror, min visa-case er 500 sider lang. Visumet hedder et O1B-visa. Det kan jeg også lave en helt separat video om. Men i hvert fald for at kunne kvalificere til det, så skal man have booket rigtig store jobs. Så på det tidspunkt havde jeg kun lavet en episode af X-Factor og en episode af finalen af Danmark har talent, eller sådan noget, som vi bookede gennem dansuddannelsen, vi gik på. Så det var ikke engang noget, jeg har aldrig rigtig booket dansejobs i Danmark. Jeg var undervist der, og så bookede jeg de der 2 random jobs, og så er jeg bare trænet, gået i skole, gået på dansuddannelse. Så jeg havde ikke rigtig nok til at kunne få det, og det havde med min veninde heller ikke. Så da vi besøgte LA, så var der en ven herovre, som åbenbart var sådan, jamen I kan jo bare tage til Kina. Og vi sagde, Kina? Og igen, jeg har jo aldrig kendt nogen, heller ikke siden vi har været der, jeg kender ikke nogen danskere, som sådan har boet derovre, eller gjort det, som vi ligesom har gjort. Så det er også det, der sådan tit er min filosofi, og det jeg prøver at råbe, og budskabet jeg prøver at sprede ud, det er sådan, der er så mange andre mennesker, du kan danse for en Beyoncé. Der er så mange dansejobs derude, jeg kan lave en hel video til, om de dansejobs, man kan booke. Der er så mange ting. Og med dans, det er ikke sådan en lineær, sådan, så booker du det her job, så booker du det her job, så booker du det her. Det er sådan et jungle gym, hvor du er herover og så hopper du herover og så hopper du herover. Som også er det, der gør det så spændende og så sjovt og så angstprovokerende nogle gange. Og det er også derfor, at have en professionel dansekarriere er seriøst ikke for alle, fordi at der er så meget kaos. Så man skal have meget ro indvendigt for at kunne håndtere kaos udenfor. Vi blev connected med nogen i Kina, tog dertil, var der et par måneder, arbejdede for det her entertainment company og lavede stadion-tours, så dansede for 50.000 mennesker på et stadion. Og nogle af de her episoder på tv-shows er jo sådan noget, der er 300 millioner, der sidder og ser det her. Det var så fuldstændig vanvittigt. Altså sådan, en ting er, selv hvis jeg tog tilbage nu, efter at have booket rigtig mange dansejobs, ville det være vildt, men at komme fra 0, tæt på 0 dansejobs, til det der var for sindssygt. Vi arbejdede 12 timer om dagen, altså kineserne arbejder så anderledes, som vi gør. Det er sådan noget, man fattede ikke, hvad der foregik, fordi alt var på kinesisk. Vi havde de her lejligheder i Beijing. Du får en besked på WhatsApp, i morgen klokken 4, så kommer der en taxa og henter dig og tager dig til lufthavnen, og så skal du hen til et eller andet på kinesisk. Så man vidste ikke, hvad for en by man fløj til. Det var kæmpe store shows. Det var så sjovt. Bagefter tog jeg tilbage til LA og bare trænede og prøvede at få de papirer, jeg skulle have. Man skal have sådan nogle recommendation letter og sådan alt muligt. Jeg blev så spurgt af det her kinesiske firma, om jeg kunne tænke mig at komme tilbage og lave sådan en teaching tour. Så de satte op, at hver eneste uge, så ville jeg flyve til en ny by og undervise på et nyt dansestudie. Og det ville jeg gerne, også på grund af mit visum. Der er mange ting, jeg kan gå i detaljer med en anden gang. Men der var en grund til, at det var en god idé også. Gjorde det. Det var meningen, at jeg skulle gøre det selv i lufthavnen, så møder jeg en irsk pige, som, hun skulle forresten være sammen med dig. Ender med at blive en af mine allerbedste venner. Det var så sjovt at gøre det sammen, og så kaotisk. Jeg er så glad for, at det kun var mig, fordi igen, ingen snakker engelsk. Det er kaos. Efter Kina, så kom jeg så tilbage til USA og trænede. Efter USA kom jeg tilbage til Danmark, og nu skulle jeg så tjene 70.000 kroner, som det her visum det kostede, og ham der advokaterne koster, for du kan ikke få dit første visum selv, når det er et dansevisum. Der er så mange papirer, det er 500 sider. Igen, det kan være en separat video, men når jeg kommer tilbage til Danmark, og hvis der er en ting, jeg aldrig har været bange for, så er det at arbejde. Og jeg skulle tjene 70.000 kroner, og jeg tænkte, okay, hvordan gør jeg det hurtigst muligt? Jeg booker ikke dansejobs i Danmark, det er ikke noget, som jeg nogensinde rigtig har gjort. Hvis jeg gør, så er det også noget, som vil tage alt for lang tid i forhold til den mængde penge, jeg skal tjene. Så jeg signede op på JKS, lavede sådan noget nattearbejde på en eller anden mælkefabrik ude i Lystrup i Aarhus. 12 timers nattevagt, der mødte ind klokken 7 om aftenen, var færdig klokken 7 om morgenen. Så holdt min mor der, kørte mig hjem, sov i en time, kørte ind på en eller anden tøjbutik, hvor jeg så arbejdede fra klokken 10 til klokken 6, og så tilbage på den der fabrik fra klokken 7 til klokken 7. Og så havde jeg en dag, hvor jeg græd.
Så en eller anden dag, hvor man laver en anden form for arbejde. Jeg gjorde rent folks huse. Jeg var sådan noget guldpige, sådan noget guldøl, sådan nogle barer. Jeg underviste også. Jeg arbejdede til VM i ishockey og gav nogle credentials på, stod sådan noget en hel uge. Der var så mange jobs, jeg lavede på samme tid, og jeg var så miserabel, men det var bare sådan, jo hurtigere jeg kommer til at kunne tjene de her penge, jo hurtigere jeg kan komme afsted. Og jeg er så ligeglad med, hvordan jeg tjener de her penge. Jeg har ikke noget ego, når det kommer til de her ting. Jeg skal bare afsted. Så igen, de ting, man ligesom lærer ved at forfølge sine drømme, så noget, man virkelig bliver stadig omkring, det er, man ser en helt anden side af sig selv. En hæslig side også, men du ved, jeg kom afsted. Boede i USA, flyttede ind i slutningen af 2018, tror jeg, og har boet her lige siden. Afbrudt af en pandemi i et år. Jeg må ikke være på sådan noget unemployment. Og det eneste jeg må her i USA, det er at have dansejobs, så danseindustrien er lukket ned, så sagde jeg peace, fordi jeg kan ikke få penge nogen steder fra. Jeg kan lave en hel video om også med, hvordan jeg booker dansejobs, og hvad for nogle forskellige måder, man kan booke dansejobs på. Men generelt så er jeg signet til noget, der hedder MSA Agency herovre, som jeg har været signet til siden. Jeg booker mest af mit arbejde selv. Det er sjældent, jeg booker noget gennem en audition. Når vi går til de auditions, så de helt små calls, så er der 20 mennesker, men det sker sjældent, meget sjældent for mig. Men normalt så er der 600 dansere til en audition, og nogle gange skal de bruge 0, og nogle gange skal de bruge 8. Nogle gange det er rigtig meget tiden går på at træne. Jeg det der hedder en work study på Millennium Dance Complex, som er et af sådan, de største dansestudier, der er i verden. Der var jeg i 2 år, lige da jeg var flyttet hertil, fordi at man derigennem får gratis træning. Så når det er, at man kun kan tjene penge gennem dans, det er så normalt for alle, der laver freelance acting, eller dancing, eller skuespil, eller hvad end det er. Det er så normalt at have de der sidejobs. Altså alle, du møder på Starbucks, alle, der serverer på restauranterne, de har alle sammen en eller anden kreativ karriere ved siden af. Fordi LA er så dyr en by at bo i. Så jeg synes, det er vanvittigt at bo her, hvis ikke man har en grund til at bo her. Så de fleste, man møder på sin vej, de er kreative. Og det er sådan noget, der er det allerfedeste ved at være herovre. Folk er fra hele verden. Der er så meget diversitet, der er så meget gang i den. Folk er så passionerede. Når folk de siger sådan, at alle i LA er så fake, det synes jeg faktisk ikke så meget. Altså, folk har bare missioner, og så nogle af mine allerbedste venner har jeg mødt herude, og det er så nice, hvordan når man træner til daglig på alle de her dansestudier, du møder så mange mennesker. Og det er også noget af det, der er fedt ved ligesom, at flytte til et andet land på grund af dans, eller man har en hobby, eller man har et arbejde, eller et eller andet, man flytter for, så man på en eller anden måde bliver givet et community. Og selvfølgelig så er det jo svært at få venner, og det er svært at navigere i, og det er svært sådan at starte forfra, når det er, man flytter. Men det er nice, at man har det der til fælles. Så på den måde så har det været helt vildt godt. Jeg begynder at gå på en rant nu. Nu kan jeg godt mærke, at jeg mister fokus en lille smule. Hvad prøver jeg på at sige? De første 2 år, jeg flyttede til, var det rigtig hårdt. Fordi at man ikke har et netværk endnu, men der er ikke nogen koreografer, der rigtig kender en. Det er svært at komme ind. Efter pandemien, så begyndte jeg at assistere en koreograf. Det kan jeg også snakke om en anden gang, hvordan jeg kom til at gøre det. Men assistere en koreograf på rigtig meget tv og film på Warner Brothers og Universal Studios og Netflix og sådan ting. Hvilket er noget af mit yndlings at gøre. Vi arbejder med en tv-serie, der hedder Call Me Cat, og noget, der hedder That 90's Show. Vi har lavet 2 sæsoner af den. Vi filmede en film ude i Texas. Der er rigtig mange nice ting, der ligesom kommer ud af det, og det er så fedt at være på de der set. Sådan Big Bang Theory set med nogle af de skuespillere, der er fra Big Bang Theory, som er noget, som jeg er vokset op med. Så der er mange ting, man har sådan nogle små starstruck moments. På den anden side, så har jeg også alle mine egne dansejobs, hvor jeg selv er baggrundsdanser. Her sidste år, der boede jeg en verdensturné med en latinamerikansk sanger, så jeg startede ud som det, der hedder en swing, og en swing betyder, at der var 4 dansere, og hvis en eller anden brækker benet, eller ikke kan komme, eller der sker et eller andet last minute, så skal du kunne flyve ud i morgen til et eller andet land og lave det her show med dem. Så det startede med, at jeg lavede et show i Los Angeles og i Las Vegas med dem, og så tog jeg til Sydamerika med dem i hele november, og så Centralamerika i hele december. Og nu er jeg så erstattet en af danserne, så nu er jeg på den her tur. Så i år der har vi startet Mexico-tur, vi har lige været afsted i næsten en måned, og nu har vi sådan nogle spot dates i Mexico, så nu går vi frem og tilbage hele tiden. Og efter Mexico-tur, så starter vi en USA-tur, hvor vi kommer til at være ude hver weekend og lave de her stadion-shows, og så er man hjemme her i Los Angeles i ugedagene, hvilket er mit yndlings, fordi jeg elsker at rejse, og jeg elsker at se alle de her forskellige lande. Det var mega fedt at få lov til at være med på tur i Sydamerika og Centralamerika, fordi det er lande, jeg aldrig nogensinde har været til, eller har været i, og nok ikke sådan lige kommer forbi på sådan et eget initiativ, men jeg glæder mig så meget til alt det, og det, at det er med en latinamerikansk sanger, og at alting er meget sådan latin ballroom præget, være også mega fedt sådan udviklingsmæssigt, fordi at
at det ikke er stilarter, som jeg har været vant til, så jeg virkelig skulle træne super hårdt for at kunne være med der, og det er mega nice. Udover det, så elsker jeg også at være i Danmark. Jeg prøver at se, om jeg kan se min familie måske 2-3 gange om året. Jeg vil ønske, det var mere. Men jeg elsker også, når jeg er hjemme og underviser. Det er sjovt, fordi der er ikke rigtig så mange tilbage, som jeg underviste, da jeg boede i Danmark, som jeg underviser nu. Men det er så fedt at komme tilbage på sådan andre studier og have de her samtaler med folk. Og ellers så nyder jeg bare så meget at have mine mentorship-programmer og mine online tutorial-programmer, hvor jeg kan sidde og facetime danske dansere og hjælpe dem videre. Jeg synes simpelthen, det er så spændende, og jeg bliver sådan helt, efter jeg har arbejdet med folk, og så følger dem på Insta og sådan noget, det bliver sådan helt personligt for mig sådan at se dem ved dem. Det er mega nice. Men jeg linker til alle mine blog, mentorship-programmer, online tutorials herunder. Og ellers så please skriv alle de spørgsmål, I overhovedet må have. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at have en samtale med en, der har haft usikkerhed omkring noget, som jeg tænker, det har jeg aldrig selv følt før. Alt hvad der hedder usikkerheder om ens krop, om man kan gøre det, om at sammenligne sig selv med andre, om jeg er jo lige så dygtig som de andre, hvad skal jeg, og jeg har kun de her penge, og alle de her ting, det har jeg også følt. Og føler stadig. Hvis du mangler en i livet, der skal tro på dig, så er jeg her til at tro på dig. Altid bare send en DM med spørgsmål eller noget, du vil have, jeg skal lave video om. Jeg er for jer, eller for dem, der kunne tænke sig det. Ja, og det er jo faktisk bare det for nu. Hej!